Jens Madsen, du er glad for at være lærer, men du har også en svaghed eller en styrke, skal man måske sige, at faktisk næsten fra dag 1, hvor du underviser, så begynder du at udvikle læremidler. Du bliver lærer i 96, og jeg kan se på dit CV, at i 98, der udgiver du dit første læremiddel. Hvordan går det til, at den uerfarne unge lærer udgiver læremidler så tidligt? Jeg har altid været fascineret af at udvikle ting, og har egentlig allerede selv, da jeg gik i folkeskolen, startede jeg i den lokale ungdomsklub med at udgive medlemsblade. Så det der må på en eller anden måde ligge i mig, og det har jo på en eller anden måde naturligt også fulgt med i forhold til mit professionelle virke. Og det første, nu skal vi ikke have hele din liste, fordi så er det jo en udsendelse på 4 timer. Men altså, så udgiver du noget om Matador, om tv-spillet Matador, eller ikke ja, tv-serien Matador. Hvordan kommer du i gang med sådan noget? Jamen de fleste af de projekter, jeg laver, de opstår jo af en eller anden interesse, jeg har. Og når jeg så dykker ned i et eller andet, en given idé, så kan jeg lige pludselig se nogle muligheder i det, og Matador... Det er jo nemt at se historiske muligheder i Matador, og det fandt jeg ret hurtigt ud af, at der var noget potentiale her i forhold til at lære børn omkring besættelsestiden. Så det var egentlig det, der var indgangen til det at lave det. Så blev det så til et historisk materiale med nogle samfundsfaglige og danskfaglige perspektiver. Så der har du lavet historie, dansk, så laver du et system, et matematiksystem, som jeg også vinder en fornem pris for, og nu den nye store satsning, det er sådan en app til iPad'en om at læse og skrive, eller måske i omvendt rækkefølge. Hvad er det går ud på? Eller hvordan kommer du i gang med det, vil jeg hellere spørge. Jamen, det har også taget udgangspunkt i min hverdag på skolen, som egentlig startede med et udviklingsprojekt om det her med at skrive sig til læsning eller opdagende skrivning, hvor børn meget tidligt i skoleforløbet begynder at bruge sproget funktionelt og meningsfuldt, i stedet for at vente med at skrive, til man har været igennem den her bogstavgennemgang. Så starter man på det niveau, man nu engang er, og med det, man kan, med enten at fortælle eller legeskrive nogle historier. Og det arbejdede jeg så i starten med udgangspunkt i PC og det hele almindelige tekstbehandlingsprogram, og oplevede de udfordringer, tekniske udfordringer, der var omkring børnenes egentlig manglende kendskab til i hvert fald computeren i forhold til at bruge det som et skriveredskab. Og der er vi i børnehaveklasse? Der er vi i børnehaveklasse. Og det er et udviklingsprojekt, som du går ned i børnehaveklassen og laver sammen med børnehaveklasselederne? Det er korrekt, ja. Ja. Men hvordan er så springet fra, altså den app, som nu ligger færdig, som jeg er jo til iPad'en, fra PC'eren, børnehaveklassen, og så en app, som også henvender sig til børn, der slet ikke er begyndt i skolen endnu. Hvordan kobling? Ja, den kobling er egentlig kommet via et samarbejde, jeg har lavet med nogle forskere, som har væsentligt mere forstand på det her, end jeg har, som har en tilgang til læsning og skriftsprog, som egentlig tager udgangspunkt i, at det her med skrift er jo noget, børn omgiver sig med, ja, stort set fra den dag, de bliver født, og at man derfor godt kan tage udgangspunkt i, at forældre faktisk godt kan være med til, og faktisk er en vigtig ressource i forhold til at lære børn at læse og skrive. Udgangspunktet er egentlig det samme, som når vi som forældre lærer vores børn at tale, altså at barnet kommer med et taleforsøg. Det taleforsøg, det roser vi som voksne, og gentager ligesom det, barnet forsøger at sige. Og på samme måde, hvis barnet laver et skriveforsøg, så roser vi som voksne det, barnet skriver, og viser barnet, hvordan man skriver det på voksenmåden. Og på den måde opfanger børnene elementer i skriftsproget, som det fremadrettet bruger i deres skrivning. Men er det sådan, at du ved at flytte læseundervisningen fra skolen og sådan, altså hjem til, at nu er det pludselig forældrenes ansvar? Altså man kan sige, at den formelle læseundervisning, synes jeg stadigvæk hører til i skolen, men det uformelle læse erfaringer med ord og skrift, den er børnene jo i kontakt med også i dagligdagen. Så man kan sige, at det her er egentlig et måde at måske bruge nogle af de aktiviteter, som børnene vil lave alligevel, omkring at skabe historier og fortælle ting, til ligesom
og måske lave et eller andet produkt ud af det, som børnene kan lære noget af samtidig med. Altså at børnene her faktisk kan lave deres egne bøger, før de faktisk selv er i stand til at skrive, og det er jo enormt motiverende for børn. Skal vi se på den? Ja, lad os gøre det.